Men der skal godt nok noget fokus til i dag, synes jeg. Og jeg blev skrevet til Thomas i går, som sagde, jeg vil Iceman. Og nu står han på sit andet minut i Øresund på denne dejlige disede dag. Goddag, goddag. Det er sjæben. Fuck, hvor er det. Hvordan niver det i fødderne, eller? Ja, det stikker. Altså over det hele, ikke? Jo. Altså, det er også pølsen, ikke? Starten, den er presset. Ikke tænk over det. Bare hurtigt op, hurtigt ned. I får det varmere af at komme helt ned. Varmere? Ja, yes, fordi jeres krop begynder at producere en masse varme i chok, når I kommer op igen. Det er et løfte. I vil ikke fortryde det. Er du klar? Nej, jeg går lige op på den anden, der er ikke så meget tænker. Kom så. Jeg bliver svindelig. Hold kæft, det er vigtigt. Det var tre for dig. Og ikke hovedet under, bare ned til skuldrene. Ned til skuldrene. Stærkt. Vi har fire førstegangs vinterbadere nede i dag. Stærkt. Stærkt. Sidste, kom så. Nu er der gruppepres på. Åh, for hjælp, hvor er det koldt. Jeg synes godt, der er sæt nede med langt til, til fem i dag. Nu når jeg halvandet. Åh, mit fødder. Den må du meget gerne tage med op. Tak. Nej, jeg hygger mig overhovedet ikke. Og chokket, det er de første 30 sekunder, jeg har lovet at fortælle lidt om, hvad der sker i kroppen. Nu kan jeg også abstrahere fra smerten. Så efter 30 sekunder, så ligger chokket sig, hvis man holder sin vejrtrækning. Og omkring 2 minutter inden, som nu, der er det, der er en smerte i fødderne. Det er ikke længere en smerte. Det begynder bare at prikke og stikke. Du har 1 minut igen, Thomas. Tak for det. Ja, vi ses derop. Godt mærke nu, hvad jeg trækker. Jo. Og så her på 2.30, så kommer brusningerne op omkring brystkassen. Og det begynder at summe i lænden. De spændinger, som jeg synes, jeg har i mine skulder, de forsvinder lige så stille og roligt. Jeg var helt spændt i lænden. Jeg kan bare mærke, at det bliver ødelagt. Sådan her, altså på en god måde. Jo. Sådan flået fra hinanden indenfra. Ja. Jeg er helt blød, sådan bagtil, som man siger. Du har 5 minutter nu. Værsgo. Yes. 5? 5. Velkommen til klub 5. Der er en enlig svane i baggrunden. Og så kan I lige sige hej til vores fire førstegangsbadere deroppe på broen. Hej. Hvordan har I det? Vi har det lækkert. Er det ikke dejligt varmt i kroppen, som lovet? Jo. Men I skal begynde at gå opad nu. Ellers så begynder I at blive lidt kolde til sidst. Og så sidder jeg stoisk og venter tilbage her. Så kan jeg lige snakke lidt med jer. Jeg sidder på trappen det sidste minut. Så tager vi armene lidt længere ned. Stadig hænderne oppe. Men det gør altså en kæmpe forskel lige at holde det øverste af kroppen over til at starte med for at vende sig til det. Fordi her på 4. minut, så tager den virkelig fat i nakken og brystet. Der kommer lidt følelse tilbage i fødderne, men det er ikke sjovt. Det kan man bare mærke, at man er i live. Der er sgu et eller andet magisk over ved bare at tage det ind. Fuldstændig som det er. Og mærke kroppen arbejde. Jeg kan mærke, at der bliver frigivet kemikalier op i hovedet. Det er svært at lade være at smile.
travlt. Nu får I lov at følge med hele vejen. Ups! Hele vejen op, så I også kan se. Røstelserne kan vi lige holde der. Ja, selvfølgelig. Det er fantastisk. Det er simpelthen fantastisk. Sker der ikke noget vildt? Helt sindssygt. Himmel røser under vejen. Ja. Optager du det? Ja. Det var... Det var live testimony der, hele rygsøjlen brænder. Jeg må bare sige, det er fantastisk. Tak for det. Lårene nu, jeg vil faktisk sige, det vildeste er i virkeligheden, når man kommer op igen, fordi det at sidde dernede, det er beslutningen, det er vejrtrækningen, det er mindsetet. Men den egentlig vilde følelse, den kommer nu, når lårene, som er helt røde nu, fordi blodet det pipler frem ud i de små kapillærer og nede omkring brystet, hvor det bruser, og alle de spændinger og affaldsstoffer og hvad der nu ellers sidder i området der, de bliver frigivet ud sammen med blodet og lige om lidt sammen med sveden, når vi skal tilbage og have varme. Og nu det her det er vel i virkeligheden kun min tredje 5 minutters. Du er 6. medlem af Klub 5. Vi er 4 mænd og 2 piger. Jeg ved, der er mange derude, der snilt også kan klare Klub 5. Så I må endelig være gode og kommentere. Eller poste jeres egen 5 minutters sidning. Det kan være, at vi kan få en helt sådan 5 minutters Øresunds filosofiterapi. Ting kørende. Hashtag Club 5. De andre par gange på nuværende tidspunkt, der begynder jeg at ryste. Det gør jeg nu. Ja. Så er det som om den lige rammer knoglen der, ikke? Og det gør den ikke nu på mig. Det er forskellen på min tredje og fjerde gang, og så mine to første. Det er, at den ikke... Den kommer formodentlig inden døren. Jeg kan godt mærke, at den kommer nu. Stille og roligt. Som om at jeg bliver startgående igen, så skal jeg lige have styr på mit åndedræt. Ja. Hvorfor er jeg okay? Ja, man skal holde koncentrationen. Nu kommer den op omkring brystet, så kommer der de der sådan nogle sammentrækninger. Kroppen, der stadigvæk lige prøver at sige, at de der kolde temperaturer, de også er lidt farlige. Men vi er tilbage i varmen. Sound and safe. Det var I også... Jeg har det helt perfekt og lækkert. Det er dejligt at høre. Det er så dejligt. Hej. Og rigtig god dag til jer.